I dag skal vi lave noget her på kanalen, som jeg faktisk føler er noget, jeg burde gøre noget oftere, fordi jeg synes faktisk, det er pisse sjovt at lave. Og det er selvfølgelig, som I kan se på titlen, og som I kan se på skærmen her, en squat builder, vi skal ind til. Det er simpelthen, jeg vil vise jer mit starterhold frem. Det er ikke det, jeg har spillet alle mine kampe med, fordi jeg havde faktisk jeg kørte ind med et fuldt ligahold, så solgte jeg det, fordi jeg blev fucking tiltet. Og så købte jeg det her cheap-ass starterhold, fordi jeg egentlig bare ville prøve at lave et starterhold, prøve at lave noget content, jeg kunne lave til YouTube. Så jeg har faktisk lavet det her hold med det formål, at det skulle vises på YouTube. Så ja, lad os bare hoppe direkte ud i det. Det her hold koster kun 40k at lave. Virkelig, virkelig billigt, og jeg synes selv, det er fænomenalt at spille med, men det kommer jeg selvfølgelig ind på senere. Men lad os bare hoppe ud i det. Vi starter altså med formationen, som altså er en 4-3-3-4. Jeg kan godt lide den formation. Det er altså sådan en rimelig sikker go-to, føler jeg. For du har lidt af det hele. Midtbanespillere, du har lidt en offensiv også, der kommer ind. 4 forsvarsspillere, 2 kanter og en angriber. Jeg synes, der er sådan lidt af det hele. Så ja, lad os starte med målmandsposten, hvor vi så har først og fremmest Hugo Lloris. Og jeg vil selvfølgelig sidde her og snakke lidt om hver spiller, som vi kommer ind på, men det er lidt svært med målmænd, fordi de er bare sådan. Altså nu har jeg ikke prøvet så mange målmænd i år, jeg har prøvet sådan 3 forskellige, tror jeg, men det virker sådan lidt som om, at målmænd lever lidt deres eget liv. Nogle gange så laver de mest vanvittige redninger, jeg nogensinde har set, andre gange så går der en eller anden bold, og man tænker, hvad fanden skete der der? Så ja, Hugo Lloris, der er ikke så meget at sige til det. Jeg synes, han var fint. Han gjorde det fint for mig. Altså jeg har ikke noget negativt at sige. Men han gjorde det rigtig, rigtig fint. Så ja, Lloris, fint tilfreds med ham på målmandsposten i hvert fald. Lad os så lige få sat forsvaret ind, sorry. Lad os starte med højrebakken, det er Ricardo Pereira. Så sætter vi sætter lige hurtigt hele forsvaret engang. Vi skal lige have Pepe ind på venstre centerback. På højre centerback skal vi så lige have det, så lidt irriterende, at jeg skal ind og gøre det her. Men der sætter vi Fofana ind. Og til sidst på venstre bakken, en der selvfølgelig skal link med Pepe. Og det er, hvis vi kan finde ham engang, det er, han var så ikke der. Her er han, Sanusi. Så lad os starte først og fremmest med Ricardo Pereira, som han gør jobbet. Han er fin. Han er dejlig sådan all round. Det her med, at det godt være, at han mangler lidt pace, og det føler jeg faktisk er super vigtigt på din backs generelt. Jeg føler faktisk, at 83 pace er måske en lille smule for langsomt. Jeg kan selvfølgelig også komme ind på nogle forslag til, hvad man kunne ændre. Noget, jeg måske kunne have fundet på, det er bare at gå med måske en anden forsvarsspiller. Hvis man kan finde noget, der linker, måske en Rafael Varane er lidt mere oplagt. Men det kan man selv sidde og rode lidt med selvfølgelig, hvordan man lige har tænkt sig at få det til at hænge sammen. Det er fordi, vi skal have et grønt link mellem Fofana og Ricardo Pereira. Jeg har valgt at køre det sådan her, men Pereira gør det sådan set fint. Og det, der er fedt ved ham, det er, at hans andre stats også er relativt høje. Altså, han er virkelig all-round. Godt kort, så han kan så meget mere end bare forsvare, det synes jeg virkelig, virkelig fedt. Fofana, vanvittig spiller. Det er så fedt, fordi han har egentlig sådan en rimelig decent højde, samtidig med at han er hurtig, og han er dejlig fysisk også, altså han har 80 i strength. Jeg synes, det er overraskende meget til at betragte, hvad jeg faktisk havde forventet, men han gør jobbet. Han er sådan lidt en spiller, fordi han ikke er rare, så tænker man måske ikke det helt store omkring ham, men jeg synes, han gjorde det virkelig fint for mig. En, der til gengæld også gjorde det fænomenalt, altså det her PP-kort, altså Det burde forbydes. Altså han har 80 pace, og manden har 86 i strength. Det er et latterligt godt kort det her. Hver ene, jeg laver ikke sjov. Jeg har lige mødt i min aller sidste kamp, jeg spillede inden den her kamp. Der mødte jeg Lukaku. Jeg mødte faktisk Lukaku 2 gange i streg. Og manden, altså selvom Lukaku er vild, og han scorede der også, det skal jeg da gerne indrømme. Men Pepe holdt ham frafaldt så mange gange. Altså han er jo latterligt god. Altså virkelig stor fan af det her kort her. Altså det er lidt ærgerligt, at han spiller den liga, han gør. Hvis han spiller Premier League, ja, han er sjovt nok også gået for meget med det, jeg har købt ham for i hvert fald. Og så det sidste, så har vi Sanusi herude på venstre bakken. Det er ikke fordi han har et særligt godt kort, men det han har, det er pace. Og virkelig, og det er virkelig her, jeg heller ikke laver sjov. Altså der viser det, hvor meget pace faktisk betyder. Fordi det han har, 93 pace, det overskygger alt andet, fordi han kan ikke drible, han kan ikke aflevere. Og hans forsvar og fysik i øvrigt er også ret sådan relativt lavt, men det er det her med, at manden legit bare indhenter alt. Hver gang min modstander prøver at sætte en eller anden ud på kanten, jamen så kommer Sanusi bare der og siger, jep, ham indhenter jeg bare lige easy peasy. Så legit, det han har den pace, det er nok i sig selv, synes jeg i hvert fald. Og så har vi vores midtbane, lad os få sat den først og fremmest på central midt, der har vi Rodri, på i hvert fald højre central midt. Så på venstre central midt smider vi lige, hvor end vi har ham hen en gang. Han er 99 rated, så vi skal nok hernede. Der har vi ham, Uribe, selvfølgelig. Og på offensiv midtbanen, og ham jeg glæder mig til at fortælle jer om, Canales. Oh my days. Vi kommer til ham. Men ja, det her det er midtbanen i hvert fald. Først og fremmest Rodri, han gør det fint. Han er, altså det jeg godt kan lide ved ham, det er, at han er høj.
1,91, og han er god fysisk også, altså 82 strength er virkelig, virkelig mere end rigeligt, føler jeg i hvert fald. Så det, jeg synes er så fedt, det er, at hver gang bolden prøver at blive spillet op på en eller anden, lad os sige det, Lukaku, man lige prøver at ramme, jamen så kommer Rodri bare, siger, nej, du skal ikke igennem her, okay, fint nok, siger Lukaku, så, og så går han hjem og græder. Så Rodri, han er virkelig, virkelig dejligt at have nede på den midtbane. Det jeg godt kan lide ved det i hvert fald. Det er ikke fordi han kan så meget andet, men det er også derfor jeg købte ham. Altså jeg købte ham til det formål som han gør, og det udfylder han til perfektion. Og så har vi ham her Uribe, som er mere, lidt mere sådan all-around kort. Jeg faktisk virkelig godt lide hans kort. Jeg føler han bliver måske lidt wasted. Han kunne godt spille sådan lidt mere offensivt, fordi jeg bruger ham meget defensivt, ligesom jeg gør med Rodri. Men det der er så fedt ved ham her, det er at igen han er så all-around, så han kan forsvare. Han kan skubbe folk af bolden. Han er ikke langsom. Han kan aflevere, han kan drible, og i værste tilfælde, eller ikke i værste tilfælde, men hvis det nu bliver et tilfælde, at han står foran målet med bolden, jamen, så kan han også godt hakke til den. Altså, han har scoret et enkelt mål for mig, det kunne godt have blevet til mere. Jeg tror måske, det er mig, der lige ikke er så god til at afslutte endnu i FIFA 22, men altså, Uribe her, virkelig også fænomenal spiller. Både ham og Rodri, fantastisk duo at have, og så skal vi altså til ham her. Fucking Sergio Canales. Oh my days, det her kort er latterligt godt. I skal ikke tage af de der 22 kampe, han har spillet det, fordi jeg havde ham på det der ligahold, jeg brugte før, hvor han spillede lidt mere defensivt. Nu var han kommet op på offensivt midt. Prøv lige at se, de stats der også. 80 plus i 4 stats. Selv i fysik og forsvar, han ikke engang lavet, og det har du ikke engang så meget brug for. Altså, han er fantastisk. Han kan spilfordele. Han kan sætte ind. Han er sådan dejlig sådan 1,76. Han er sådan lille. Man kan lige sådan, altså jeg tror vi kan se faktisk hans, hvor har vi hans adræthed, 83. Den føles så meget højere, fordi det er som om, at når du har en bold, det er sådan ligesom sådan en mini-Messi, kan man kalde det. Jeg ved godt, det er store ord at bruge, men det er det her med, at han så nemt lige kan lige sætte en mand, bum bum. Han har også 4-stjerners skills. Han kan også, han har scoret mange vigtige mål for mig generelt i løbet af de kampe, jeg har spillet med. Og specielt sjovt nok, efter jeg har sat ham op på en offensiv midt. Så Sergio Canales her, også hvis I kan tænke at bygge det her hold, men I bare mangler en god offensiv midtbane. Hvis I kan få ham ind, og I mangler noget billigt, jeg kan så meget anbefale ham. Det er virkelig, jeg kan ikke understrege det nok. Fantastisk spiller. Og så har vi altså angrebet. Lad os starte først og fremmest med højre kanten, som er ham her Porto. På venstre kant, nej, det angreb vi går til først, der har vi, hvis jeg kunne finde ham en gang, vi skal nok lige en lille smule ned, der har vi ham, Iñaki Williams. Og til sidst, det helt store, på venstre kanten, der har vi det dyreste kort på holdet, faktisk det eneste kort, der sådan er sådan, det er ikke engang dyrt jo, men det koster lidt, det der trækker lidt op, lad os sige det sådan, det er altså ham her, Diaz her, lad os da bare lige starte med ham, 6 kampe, 3 mål, 2 assist. Jeg tror, han er lidt bedre, hvis man får ham lidt længere frem. Sådan en 4-3-2-1 kunne han være fantastisk. Men det, jeg så godt kan lide ved ham, det er, at altså, han er sådan lidt, selvom man måske ikke scorer så mange mål, selvom man ikke laver så mange assist, så er han altid en trussel for min modstander, føler jeg. Fordi han er hurtig, og han kan drible, altså han har skills, han kan også afslutte, hvis det endelig er. Selv hans fysik er ikke totalt ringe, altså 69 strength. Altså, det er jo ikke elendigt. Det er ikke sådan, han bliver muscle af bolden. Han kan godt give en lille bit smule igen, hvis han nu lige har lyst til det i hvert fald. Men det er ikke så tit, han gør det. Men altså, jeg er virkelig stor fan af at bruge det her kort. Fordi igen det her med, at når han får bolden, jamen, altså, jeg kunne lave en hel montage med ham, der bare dribblede. Altså, ham, der bare sat den ene spiller efter den anden. Det er faktisk lidt sjovt. Så ja, han, det er som om, hver gang jeg får bolden med ham, så skulle jeg lige prøve lidt ekstra på at skabe et eller andet. Så ikke så meget andet at komme efter der. Fantastisk kort. Så har vi Porto herude. Måske sådan lidt det svage led på holdet. Han har scoret 3 mål, og han gør det, han skal, fordi han har pace. Og det er så vigtigt, fordi du kan sende ham i dybden. Du kan sende ham ud på kanten, hvor han kan sætte en mand. Han kan slå indlægget. Han kommer ofte, mange af de mål, jeg scorer med ham, det er, hvor han kommer altså løbende ind i feltet, hvor jeg har ham ude på kanten med en anden spiller, ligger den indover, og så Porto, der kommer og samler op. Fordi han er så fucking lynhurtig, som han er. Det, han mangler, det er skills. Straight up. Hvis han har 4 skills, fantastisk kort. Det er det, der gør ham sådan lidt sådan, ja, man føler, der mangler et eller andet i hvert fald, ja. Men der er ikke så meget at sige til det. Det var nok, hvis jeg skulle udskifte en spiller, så ville jeg kigge sådan herover på højre side i hvert fald med Porto og Fofana og sådan noget der. Men der er ikke så meget at sige, altså, han har jo gjort det godt. Så ja. Og så har vi sidst, men den helt store spiller på det her hold her, Iñaki Williams. Og I skal ikke tage jer af de stats. Det er ikke realistisk. Det er fordi, jeg lavede det der squad battles, hvor man skulle score 100 finesse-mål for at få en 50k-pack. Så det er derfor, hans stats er sådan rimelig inflated. Og det irriterer mig faktisk, for vi ville gerne se, hvad hans stats faktisk var. Hvis jeg ikke havde spillet alle de der squad, eller det er så kun 3 squad battles-kampe, men han har jo scoret, hvad måske. Jeg skulle have scoret omkring, jeg vil sige 30 mål.
i de squat battles kampe. Men det efterlader så også med en rimelig god statistik, trods alt. Altså, Inaki Williams latterligt god angriber, fordi han har pace, han kan drible, han er fin til at afslutte, altså han har 78 afslutning. Jeg synes, det føles højere. Det her med, at han også har styrken, altså 82 strength ved siden af jer, så han har springstyrken med. Han har så mange forskellige, altså hvad kan man sige, sådan assets, så mange forskellige ting, han kan streng, han kan spille på, altså som sagt, det er pacen, det er skillsene, det er fysikken, det hele, det kan han, den her mand her, du behøver ikke andet. Ja, okay, to chance svag fod er ikke fantastisk, men faktisk, for at være herlig, så meget mærker jeg det heller ikke, men ja, Inaki Williams, fantastisk kort. Altså, jeg har ikke brugt så mange angriber selvfølgelig, men så jeg kan ikke sammenligne ham med så meget, men han er... Altså, han er en fænomenal angriber, og generelt hele det hold er fantastisk. Jeg har spillet 6 kampe med holdet, hvor jeg vundet 5 af dem, tabt en enkelt, og jeg kommer til at spille flere. Jeg kommer til at spille flere med det her hold. Det er selvfølgelig Division Rivals, jeg har spillet. Så jeg kommer til at spille flere kampe. Grunden til, at jeg ikke har spillet flere lige nu, det er fordi, jeg skulle sjovt, at den her video ud. Jeg ved godt, det er sent at lægge et starterhold video ud. Jeg føler, det er sådan lidt... Ja, altså det... I mean, det skulle måske have været sådan lige starten af FIFA, fordi der er nok allerede mange, der har et meget bedre hold end det her. Men alligevel, hvis I måske var derude og lige tænker, hvad, jeg vil sgu lige have et starterhold. Og I måske sådan er lidt i tvivl, hvad I skal bygge. Det her, det kan anbefales på det groveste. Fantastisk hold. Og selvfølgelig, I kan selv sidde og lege med det. For nogle andre spillere ind hister her, så kig på det her med centerbacksen og sådan noget der. Der er mange muligheder i hvert fald. Det vil jeg sige 100%. Så ja, som sagt, det her, det er holdet kun 40k. Jeg synes, det er fantastisk, og som sagt, jeg kommer til at spille så mange flere kampe, der holder, for jeg synes generelt faktisk bare, det er sjovt. Altså, det er også det handler lidt om. Det er det her med, at det er nogle sjove kort. Canales er fantastisk at bruge. Hvad hedder det? Diaz er en fornøjelse, hver gang han har bolden. Du kan altid finde på et eller andet. Inaki Williams, han er bare fed, fordi han afslutter bare alt. Så, altså, der er så mange forskellige ting ved det her hold, jeg synes, der gør det fedt, i hvert fald. Så derfor kan I virkelig anbefales, hvis I mangler noget derude. Men ja, det var altså holdet her, mine damer og herrer. For jer, der er måske lidt nye på kanalen, det er sygt, fordi det her det er faktisk en tradition, jeg har kørt lige siden FIFA 14. Og jeg laver ikke sjov, at jeg går tilbage og se min squad battles i FIFA 14. Jeg har altid gjort det sådan her, at jeg viser holdet, og så derefter, så viser jeg alle de mål, jeg har scoret, mens jeg har optaget, hvor jeg har spillet med holdet. Så der er mål fra 6 kampe i alt. Den ene af dem, der tabte jeg jo så, der scorede jeg engang. Jeg mener ikke, jeg scorede et mål i hvert fald. Så det, I kommer til at se nu, det er bare, der er noget musik. Noget lækker musik, jeg lige har fundet. Big up, og så er der egentlig bare alle de mål, jeg har scoret, hvis I vil have sådan en lille, ikke en force, men jeg ved ikke, hvad man skal sige, men bare sådan en lille highlight reel af, hvordan det er gået med holdet, I kan se, hvordan det spiller, nogle af de mål, jeg har scoret, er oven i købet også virkelig fornuftige, synes jeg, så ja, det er sådan, det kommer til at køre, der er noget musik, hvis I ikke har lyst til at se det, så er det sådan set også helt fair, hvis I bare er for at se holdet, det giver også god mening, men jeg synes, det er fedt at holde fast i den tradition, for det er lidt unikt, så ja, de mål kommer altså til at spille nu her. Andet er der så ikke at sige, selvfølgelig som altid, jeg håber først og fremmest, at I vil sidde og nyde målene, der kommer efter det her. Ellers er der ikke andet at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil mere. Og vi ses. To doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul. You can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away. But I'm here to stay, no, you can't get to me. And there is